Jeg kan lige skal sige, hjem og fik, de er steget markant i opinionsundersøgelsen i dag. Det kan jeg lige skal sige, de har fået mange stemmer inden for de sidste 5 minutter. Det var smart det her. Hjem og fik, damer og herrer. Der skal vi så have luftmadras. Okay. Gå en lille melfi. Det er stort den af. Hold nu bare, ja. Sådan, Jens. Skal vi gå og bakke det kamera, mand. Du er da for nede, altså. Det kan godt være, der kan. Jeg kan sagtens gøre det, nu skal jeg ikke hjælpe dig. Jeg nægter at give op, altså. Ej, hvor skidt. Ej, hvad er det for Du dig, det er hvad laver du? Nej, sangen er lort. Sangen er ingen sang sammen. Nej, det er lige. Sæt nu dit lort, mand. Der er lige min arm, eller min sang. Sådan. Jo, det skal bare smøres godt, altså. Hvad man smører godt, det kører godt. Sådan her, knejte. Ja, det er kanon, mand! Prøv nu at se, hvad Hvad der, mand? Det er en birdie, altså. Det er en birdie lige der, mine herrer. Ej, nu kæft, det er fedt, mand. 3 words that became hard to say.